Dalix, velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play her. Jeg har spillet en hel masse herinde, og jeg har fået enchanted nogle flere ting. Det vil jeg bare lige vise. Og så vil jeg også vise jer noget, der var nogle af jer, der nævnte sidste gang. Selvfølgelig, som jeg også skulle have gjort, men jeg glemte det lidt. Og det er det her med, at når vi får nogle drops, som er enchanted, så kan vi tage den her grindstone her, tror jeg nok den hedder. Ja. Og så putter vi tingene herinde i, og jo bedre enchanted de er, hvis I lægger mærke til hernede, nu har jeg... XP, der går lige under det 6. hjerte her. Så hvis vi prøver at disenchant, f.eks. dem her, der har gode enchantments, så læg mærke til, hvor meget XP jeg får nede i bunden her. Så når jeg gør det her, så kan jeg faktisk stå og få en masse XP. Hvis nu der ikke er nogen monster, så kan jeg stadigvæk komme over level 30 ved at gøre det her. Og læderarmer, det kan vi ikke lave om til ingots, så, eller til nuggets, så det smider vi bare lige derhen i, og så kan vi smelte dem der. Så lige prøv at se. Og så har jeg har fået Sweeping Edge på mit svær her, og Sharpness. Ja, desværre er stadig kun Looting 2, men jeg har fået det her med Looting 3 på. Så hvis vi virkelig skal bruge Looting, så kan vi bruge det. Men ellers er Sweeping Edge, Sharpness, Unbreaking. Så har jeg puttet Mending på den her, så hvis jeg putter den op i den hånd, og jeg myrder ting her, så læg mærke til, hvordan jeg ikke får flere XP nu. Nu reparerer den min hakke i stedet for. Så det er den måde, jeg har repareret min hakke på. Men lad os prøve at se. Jeg tror nok, jeg kunne få en Unbreaking bow her. Ja, de er rigtig gode. Altid. Så nu gider jeg ikke være her længere. Nu tager jeg hjem. Fordi jeg har været her i lang tid. Så jeg... Nu ser jeg, om der kommer nogle dyr og vil spise mig. Jeg skulle have en båd hernede et eller andet sted. Men jeg smutter hjem nu, og så ses vi, når jeg kommer tilbage. Jeg kan godt lide, hvordan øen den ser ud her, når vi kommer her midt om natten. Der er lys deroppe, og der er... lysen halvvejs ned. Det skal vi selvfølgelig have lavet om på. Vi skal lave alt det her om til et sted, hvor vi kan bo. Men vi er kommet rimelig langt nu. Jeg synes, godt nok har vi ikke fået lavet et hus endnu. Men jeg synes stadigvæk, vi er kommet et godt stykke. Jeg vil lige vise noget andet, jeg har lavet heroppe. Der er kommet en ny funktion i Minecraft, hvor du kan bruge en dispenser til at skyde en shears, altså en af de her sakser her, som jeg ikke har på mig længere. De her. Den her. Hvis du putter den i en dispenser og aktiverer dispenseren, så kan du klippe et får. Så hvis du sikkert mærker til de her får... Au, nej. Lad mig være. Jeg skal lige tage mig af dem her. Hvor blev de af? Og så kan vi sove, men jeg skal lige tage mig af dem her. Dig. Den døde. Og den droppede et eller andet. Gjorde den ikke? Der var den. Okay, så lad os lige sove. Jeg skal lige rokke py herovre. Sådan. Så vi ikke bliver spist af de der flyvende... Phantoms, tror jeg nok, det hedder. Men ja, det var ved at forklare herover. Det er, at hvis du har en dispenser, som jeg har to af lige der. Se, og der har jeg de her shears indeni. De er ved at være sit op. Og så har jeg en lille klok her, som jeg kan tænde og slukke. Hvis jeg sætter et håndtag på, det har jeg gjort, men det kunne jeg nemt gøre. Men det, den gør, det er, at den sender et signal ind til den her dispenser, som så forsøger at klippe et får, der står foran den herinde. Så derfor kan I se alt det her, de er klippet. Og så bliver de samlet op af de her hoppers her. Så hvis vi for eksempel smider den der i. Og så ryger de i en kiste herover. Hvor I kan se, at jeg efterhånden er ved at have fået noget uld her. Og så har jeg bare farvet nogle af fårene i forskellige farver. Vi har brugt en lapis til at lave blå, en rose til at lave rød. Den er kommet ved, at en rød og et hvidt får har parret sig og fået pink. Jeg har været nede og nakke en squid for at få sort. Og jeg tror, det er det, jeg har for nu. Så nu tuller de bare rundt her og skubber hinanden ind foran den her klipper. Den forsøger at klippe hele tiden, som I kan se. Men den tager ikke durability, hvis den ikke får lov til at klippe et får. Så der er ingen spild her, udover at vi har en lille klok, der står og kører her. Så det var det. Nu har vi automatiseret det der uld. Den her, det var en prototype, jeg prøvede at lave det her igennem den her side, men jeg kunne ikke rigtig få det til at fungere, så jeg skal have taget det der væk. Så det var bare lige, hvad jeg har gjort indtil nu. Nu skal jeg lige have pakket min taske ud her, og så tror jeg, vi skal finde på noget andet for i dag. En ting, jeg lige vil vise jer her, det er, hvis I putter en hopper ovenpå en brewing stand her, så de ting, I skal have ned i brewing stand, det kan I putte ind i hopperen. Så hvis vi starter med at putte tre vand i, det fungerer ikke af en eller anden grund, der tror jeg, vi skal have en anden hopper. Men vi putter lige vand ind i her. Så det første, vi skal have i, det er nether wart til at lave det til en awkward potion. Så putter vi en golden carrot i for at lave det til en night vision potion. Og så putter vi redstone i for at forlænge fra 3 til 8 minutters night vision potion. Så hvis vi putter tingene i her i den rækkefølge, vi vil have, de skal bruges af maskinen, så vil den selv tage dem heroppefra, putte dem hernede i. Og når den er færdig, så putter den golden carrot i,
Og når Golden Carrot er færdig, så putter den Redstone i, og så får vi de her Open Doors Potions, så du kan automatisere det en lille smule på den her måde. Hernede, hvor jeg er begyndt at lave det her, den her sandrand her hele vejen rundt om, der har jeg dækket det hele med jord. Fordi jeg vil se, om jeg ikke kunne tvinge nogle monster, specielt Enderman, til at spawn hernede. Så jeg kunne få nogle Ender Pearls og begynde at lede efter en måde at komme til The End. Men jeg havde en lille creeper-eksplosion derovre. Så om natten, så står jeg herinde på land og omkring, hvor køerne er. Og så holder jeg øje med, hvad der spawner herude. Og hvis det er noget, jeg skal bruge, så kan jeg skyde på det eller løbe derud og nakke det. Men det er mest Enderman, og jeg har ikke haft ret meget held. Jeg har fået en til at spawne derude. Men jeg fik ikke nogen Ender Pearl ud af ham. Så, og fordi vi er i det her område, hvor der er vand over det hele, så er alting det spawner nede i caves nedenunder, så det er lidt svært for mig at få en hel masse til at spawne der. Jeg vil prøve at vise jer noget andet, jeg har arbejdet på. Hvis vi prøver at smutte ned her. Har jeg været hernede og arbejdet lidt videre på slimefarmen, fordi den var ikke særlig køn. Og jeg kan godt lide at gøre tingene, så de bare er en lille smule pæne, og de er til at holde ud at se på, når man skal løbe ned og tjekke, om der er kommet noget. Og en slimefarm, det er noget, jeg synes, det er noget af det allervigtigste at starte med at lave, fordi du får brug for slimes mange gange senere hen. Så her har jeg ordnet loftet og gulvet og væggene, så det hele det er ens, og det her har jeg pyntet lidt op. Jeg har lavet blomsterne stå, fordi de her, de giver blomster til villagers nogle gange. Så er det godt lige at have blomsterne. Lad os prøve at se, hvad der er sket her. Se, så bare det jeg er i området, så får jeg en masse af de her slimes, så det er rigtig godt. Og herhen har jeg så lavet et rum, det ved jeg ikke, om jeg viste jer sidste gang, men det er simpelthen bare et AFK-rum, hvor jeg kan stille mig herind, hvis jeg ellers kan få lov til at bruge den her. Og så kan jeg stå her og være sikker på, at selvom jeg spiller på hard, så kommer der ikke en zombie og smadrer døren og spiser mig. Så det var bare lige nogle små ting, jeg har gjort det andre steder også, hvor jeg går, mens jeg går og venter på ting spawner, så nu sidder jeg lidt på væggene og sørger for, at det hele bliver lidt pænere. Så se, der er en her, jeg mangler for eksempel. Hvis vi laver et hul der, og der, og der, så kan vi gøre sådan her. Så skal vi have den her tilbage. Og jeg lavede hullet her i gulvet først, sådan så vandet ikke løb ud over det hele og fjernede alle mine fakler. Så vi sætter den der igen. Og så kan vi lukke det her, og så har vi fået pyntet lidt der. Okay? Og så tror jeg faktisk ikke, jeg har gjort ret meget andet. Jeg har en ko, der racer frem og tilbage på på den her. Jeg kan sende koen afsted. Hyg dig, ko, så kører den ned til min mine dernede. Jeg har også været nede og mine lidt mere, fordi jeg løb tør for diamant, og jeg har lavet en masse udstyr her. Jeg har fået nogle rigtig gode støvler, hvor jeg bliver ved med at putte ting på. Jeg mangler Deathstrider 3, desværre. Men ellers så er de ved at være okay. Mine bukser her, der mangler jeg også nogle flere protections. Den her har både brass protection og almindelig protection, og den her op har fire protection og almindelig protection. Men her, der mangler jeg respiration, så jeg kan se under vandet. Og det er derfor, jeg bliver ved med at lave de her night vision potions. Okay? Jeg vil ud og kigge mig om i verden i dag. Vi har været her i alt for lang tid, så jeg tænker, vi tager lige ud i verden og kigger os lidt om. Der er nogle ting, jeg gerne vil se, om jeg ikke kan finde nogle flere saplings. Jeg tror, der kun har to forskellige slags træ. Så fik vi lige noget af det her gunpowder. Det ved jeg ikke, om jeg tager med hjem, men nu tager vi det lige med i hvert fald. Og vi skal mod... Det der, det er nord, og det her, det er vest. Så lad os prøve at sejle den her vej. Fordi jeg mener, at herover, jeg tror, jeg har fjernet en lille ø her. Der skulle komme noget land her. Og hvis jeg bliver ved med at sejle mod vest, så skulle vi gerne finde noget desert på et tidspunkt. Jeg vil da drikke en af dem her. Sådan. Fordi at vi skal kunne se ned på bunden og se, om vi kan finde nogle shipwrecks. Fordi i de her shipwrecks, jeg tror, der er et lige hernede, der skulle gerne være noget... Jeg ser, der er et lige der. Der skulle vi gerne kunne finde bambus, nemlig. Og jeg har ikke nogen desert på det her map her. I hvert fald ikke lige tæt på, så jeg tænker, nu prøver vi at tage ned her. Lad os se, om vi kan komme ind i den her. Sådan. Har vi noget bambus i den her? Det har vi ikke. Der er nogle andre ting. Vi tager lige det her med. Jeg ved ikke, om der er mere end én. Er der mere end én kiste i dem her? Det kan jeg ikke huske. Vi skal lige have en dør, så vi kan få noget luft. Men jeg tror ikke, der er mere end én kiste i dem her. Nogle af dem tror nok, hvis de er større, har mere end én kiste. Men jeg er ikke helt sikker. Nu kan vi lige prøve at kigge. Det ser ikke ud, som om der er flere kister hernede. Det kan være, det er mig, der tager fejl. Lad os bare prøve at åbne det her lidt mere. Jeg tror bare, vi kommer ned til nedenunder. Ja, så jeg tror ikke, der er mere hernede. Så lad os lige tage lidt mere luft. Sådan. Så tag den her med, og så kom ud herfra. Der var en masse ting her, vi skulle samle op. Sådan.
Og så har vi været her. Lad os lige prøve at markere, at vi har været her. Det kan vi lige gøre med at sætte et par blokke. Sådan der. Bare så jeg selv ved, at jeg ikke kommer tilbage og forsøger at tømme den der igen. Så skal vi over til min båd. Spise noget mad. Og så skal vi længere. Nej, hvad var det, vi var på vej? Vi var på vej vestpå. Okay, tag den der væk. Og så hold øje med, om der er flere af de her shipwrecks. Hvad fik vi? Altså, nu fik vi en masse skrammel her. Nå, det må jeg finde ud af, når jeg kommer til den næste shipwreck. Men vi skal håbe på at finde bambus i en af dem. Så kan vi lave en farm, så vi kan få gang i noget bambus. Det kan vi bruge som fuel i vores furnaces. Og bambus kan vi også bruge til at lave scaffolding. Så vi kan kravle op og bygge ting nemmere og sådan noget. Så jeg vil bare sejle, så man kan finde nogle af de her undervands... Jeg tror, der er en her, og lad os prøve at tjekke den her også sammen. Og se, om vi er heldige at finde noget. Så må jeg heller lige huske at markere den, så jeg ikke sejler hen til den igen. Okay, der er også en delfin hernede, så kan vi måske få delfins tingeling. Lad os prøve at gå herned, lige markere, at vi har været her. Og så se, der skulle gerne være en dør her. Okay, tag det her væk. Der er map og buried treasure map. Lad os bare prøve at putte noget af det her ind i, vi ikke skal have med. Papir, det er ligegyldigt. Vi kan prøve at tage et empty map med. Hvorfor ikke? Og et buried treasure map kan være, at vi kan finde noget. Papir, der er ligegyldigt. Den der er også ligegyldig. Lad os se. Er der andre inde i det her skib her? Det kan jeg ikke huske. Der er også en herhen, kan jeg se. Der har vi fået en suspicious stew. Der ved vi ikke, hvad er. Så er der det, der er ligegyldigt. Jeg tror ikke, der er andet herinde, vi virkelig skal bruge. Alt det her, det har vi. Men en suspicious stew, den er lidt speciel, fordi at du ved ikke, hvad den kommer til at gøre. Den buff-effekt, den har, den er lidt random. Er der en tredje? Jeg tror ikke, der er en tredje kiste på de her skibe, er der det? Det tror jeg ikke, der er. Nej. Der var en dernede. Hvad med heroppe i den her ende, måske? Hvad laver du, delfin? Au. Lad os lige komme herind. Det var her, vi var inde, var det ikke? Eller var det en anden en? Nej, det her, det er vist en anden en. Lad os lige få stillet en dør inde ved dør. Sådan. Lad os se, hvad der er i den her over. Der er Bottle of Enchanting. Vi kan tage det her jern med. Der er dem her, de er altid gode. Og sådan en der. Og resten kan vi godt være. Men vi fik ingen bambus. Det var lidt ærgerligt. Det er det, vi leder efter. Så jeg fortsætter. Jeg kigger. Og så når vi kommer længere op, hvad er det vestpå, vi er på vej. Så kan vi lige se, hvad vi ellers finder. Lad os lige tage den her med. Kan vi komme ud her? Vi kan komme ud her. Hov, hej. Er der nogen af dem, der har en trident? Det er der ikke. Jeg gider kun nakke dem, der har tridents, fordi jeg har ikke fået en endnu overhovedet i det her spil. Kom her, båd. Okay, flygt! Okay, vi ses lidt senere. Okay, der er en mere her. Lad os prøve at gå ned lige markere, at vi har været her. Sådan. Og så lad os gå ned og se. Der var tre hernede, det skal vi huske. Så vi skal ned herop. Der var en her. Kaptajnens tingeling, tror jeg nok. Eller hvad? Er det ikke... Er det ikke her? Det var det måske ikke. Hallo? Okay, det her det er bagsiden af skibet. Er der virkelig ikke noget her? Der er en hemmelig en der. Okay, papir. Der er en suspicious stew mere. Den kan vi godt tage med. Sådan. Og... Skal der ikke være en hernede også? Der er i hvert fald en dør her. Okay, jeg stiller sig døren. Init buried treasure map, kompas og fjer. De her problem med buried treasure maps er, at de alle sammen er ens. Indtil du har fundet skatten, tror jeg nok. Er der mere hernede? Jeg tror ikke, der er mere hernede. Skal der ikke være en tredje? Der var en der, der var en der. Måske heroppe. Er der en herinde? Yes. Så jeg lige kan komme ind. Okay, der er nogle flere gode ting her. Det kan vi godt tage. Det der. Dem der kan vi godt lade være. Så kan vi lige stille en dør. Og så sejler jeg videre. Prøv at se det her område her. Det ser ret cool ud. Det er ved at blive generated, fordi jeg er kommet 500 blokke væk fra vores spawnø. Så alt det her, det er nye tungs. Lad os prøve at se, om den her det er en, vi kender. Det er det ikke. Vi skal syd, og det er okay, det gider jeg ikke lige nu, fordi det er den forkerte vej i forhold til, hvilken vej vi er på vej. Lad os prøve at spise en af de her suspicious stew. Det kan jeg ikke, fordi jeg ikke er sulten. Men bare for at se, hvilken effekt vi får. Se, jeg har
birch træer, og jeg har egetræer, oak. Jeg kigger lige, om der er noget nede på gulvet. Og så er der derovre, tror jeg nok, det derovre, det er dark oak træer. Hvad er det, der er herovre? Se, der er noget dernede under vandet. Det ser specielt ud. Det kan være, det er de der bygninger. Men jeg kigger efter nye træer, så vi kan få nogle nye trætyper. Og så kigger vi, hvad er det herovre? Er det en bygning? Jeg tror, det er sådan en bygning, hvor de der, hvad hedder det? De der undervandszombier, de bor i. Jeg mener også, der er kister i dem. Så lad os prøve at drikke en af dem her. Sådan. Og så hoppe ud her. Og så se, der er endda også et skib. Okay, vi burde kunne finde nogle gode ting hernede. Håber jeg. Der er i hvert fald... Oh, der er en med en trident. Giv mig venligst din trident. Nå, jeg fik ikke hans trident. Vi skal lige have dem her væk. Sådan. Og så skal vi... Au, lad være. Nu drukner jeg lige om lidt. Kan du ikke lige sådan? Og så har vi en dør. Okay, det vigtige her, det er, at du ikke panikker. Sådan. Få noget frisk luft, og så begynder at kæmpe. Nu er det her ligesom et spawnerområde for dem her, så det er lidt farligt. Nå, hvis ikke de gider komme herover, så må jeg skyde dem på afstand. Det er en skam, der ikke var nogen af dem, der havde en trident. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at få en. Jeg har aldrig haft en endnu. Okay, hvad har vi i den her? Noget kul og en unbreaking fishing rod. Den er vi ligeglad med. Nej, jeg skal ikke sætte den der. Det var forkert. Jeg skal spise noget mad. Lad os samle den der dør op igen. Ej, var der mange her. Det var da helt vildt. Det kan godt være, at jeg skal lave en eller anden fortification herinde, så de kommer ind. Det tror jeg lige vil arbejde lidt på, og så er jeg tilbage lige om lidt. Ej, det lykkedes. Jeg er inde i det her skib, der var hernede. Lad os lige sætte den der, så jeg kan stå her. Vi har endelig fået bambus. Fedt, fedt, fedt. Endnu en suspicious stew. Og resten af det her, det er lige gyldigt. Okay, sæt en sten. Vis, at jeg har været her. Tag den her. Og så kom ud her. Wow, der er godt nok mange af de her gutter. Så vi har været inde i den her. Lad os lige markere den. Boop. Med to måske. Lad os lige kigge hurtigt, om der er noget inde i den her. Så vi kan komme ind. Vi skal sætte en dør. Sådan. Og så tror jeg nok, det er under de her et eller andet sted herinde. Så vi skal lige prøve at lede. Eller også er det under dem her. Jeg mener, der skal være en herinde. Er det her, jeg står? Næ. Skal der ikke være en kiste herinde et eller andet sted? Det kan være, det er meget, der tager fejl. Det er ikke sikkert, der er kister i alle de her rum. Det ved jeg faktisk ikke. Se ikke ud til, at der er nogen lige nu. Hvor blev min dør af? Hallo? Og jeg tror, jeg kom til at fjerne den blok, den stod på, så forsvinder døren jo. Okay, så ikke ud som om, der er en kiste herinde. Lad os prøve at komme videre. Så har vi været inde i det her hus. Og vi har været inde i den der. Var der ikke en tredje? Der, der. Og et skib. Der er et eller andet herovre også. Lad os se, hvad det herovre det er. Så kom herind. Sæt en dør. Ja, ja. Au. Er der noget herinde? Jeg synes, jeg kan huske, at der var noget nogle gange under de her, det her grus. Men det kan godt være, at jeg tager fejl. Nu prøver jeg bare at mine og se, om jeg kan finde et eller andet. Men jeg har ikke haft held endnu, som I kan se. Okay, og nu kommer de her gutter her og vil lege. Det har vi ikke lyst til lige nu. Vi skal lige have noget luft. Okay, så tror jeg bare, vi smutter herfra. Fordi vi kom efter, det var bambus, og det har vi fået nu. Og der er ikke nogen af dem her, der har en trident. Hvis der er et monster, der samler et item op, som I kan se, nogle af dem her, de har gjort, så despawner de aldrig. Af en eller anden grund. Hov, der var noget guld. Tak for det. Så hvis I ikke vil have, at et monster skal blive for evigt et eller andet sted, så skal I lige huske at slå dem ihjel, hvis de har et item i hånden. Så lad os lige komme herover. Og så skal vi videre mod øst. Vi skal mod vest. Den her vej. Okay, så sejler jeg bare videre. Prøv at se hernede. Hvad er det her? Er det en desert well, eller hvad er det? Der er en kiste hernede. Det kan være, det er sådan en hidden treasure ting. Nå, det var ikke noget vigtigt. Okay. Lige husk at markere, at jeg har været her. Sådan.
Jeg så bare den der, den så weird ud. Og så kan jeg se, at der er et skib lige herhenne. Inden vi kommer til land herover, så kan vi prøve at gå i land. Lad os prøve at se, hvad det her skib det har at tilbyde. Hvor lang tid har vi tilbage på den her? 1 minut. Okay, så lad os skynde os lidt. Okay, hvad har vi her? Mere jern. Mere det der. Og flere emeralds. Det der er jeg ligeglad med. Lad os lige markere, at vi har åbnet den der. Og så... Ja, okay. Ja, ja, ja. Jeg skal nok give noget luft. Der er noget af det her, vi ikke skal have. Vi kan godt putte tilbage i 2 flasker. Det synes jeg, der er også ligegyldigt. Vi kan prøve at spise en af de her suspicious stew. Det er godt nok lidt risikabelt, men... Vi har kun det sjov, vi selv laver. Lad os prøve at se, om vi får for en buff. Vi fik blindness. Det er fantastisk. Tak for det. Lykke med den her. Det var ikke lige nok det, jeg gerne vil have. Men det er sjovt at prøve. Du kan få alle mulige spændende ting. Så skulle der gerne være en kiste her et eller andet sted. Den er herovre. Mere kul. Flere suspicious stew. Der er ikke rigtig noget af det her, jeg har lyst til. Vi kan sætte en sten der. Og så er der en her, og det er den, vi har haft. Der er mere det der. Okay, det er vi lige glade med. Ud. Sådan. Okay, og så kan vi gå i land herover et eller andet sted. Jeg tager en seng med, så vi kan sove. Og så håber jeg på, at jeg kan finde nogle nye træer. Så lad os lige komme ud herfra. Sæt den der. En seng, så vi skal komme af med det her regn. Kom så. Rokkepy! Ja, sådan. Okay. Jeg tror bare, vi lader den der stå. Jeg har en ekstra båd. Yes, så kan vi bare lade det her være. Lad os se, hvad der er i den anden af de her. Det var endnu mere blindness. Okay, så det er ikke alle sammen, der er gode, som I nok kan se. Lad os lige gøre sådan her. Så jeg kan finde tilbage hertil på et tidspunkt. Og vi kan lige tage den der frem, så hvis jeg ikke kan finde den anden gang, så kan jeg kigge i min video. Nu skal jeg nemlig lidt videre. Jeg vil godt op og have fat i... Jeg mener, der skulle komme en ørken heroppe. Der vil jeg godt lige op og have fat og kigge. Der hænger nogle Mario-blokke deroppe. Og så vil jeg også gerne se, om jeg kan finde noget kaktus. Så vi kan begynde at få grøn. Hej, Creeper. Jeg så dig godt. Jeg gider ikke slås lige nu. Jeg har travlt med at udforske hele den store, vilde verden. Nu er det jo lidt mere bøvlet at udforske her, fordi... fordi alting er... Hvad hedder det i... Det er amplified, så alle bjerge og sådan noget, det vil være meget hårdere end normalt. Så det bliver sværere at komme op, og der er det så godt, at vi har en vandspand med. Fordi I kan huske måske fra tidligere, at vi kunne kravle op ad en lige side med en spand vand. Så det er i hvert fald en mulighed. Vi kan også tage noget af det her sand og stable op, hvis der er. Men vi skal den her vej. Jeg tror faktisk at næsten, vi er der. Lad mig lige prøve at tjekke koordinaten. Ah, endelig. Måske. Nej. Jo, nu kan jeg komme ud. Okay. Jeg prøvede bare at mine igennem bjerget. For jeg tænkte, hvor svært kan det være? Men jeg havde glemt det, vi er amplified, så jeg skulle 133 blokke op for at komme videre. Og nu er vi oven på skyerne. Det er lidt svært at se noget med skyerne, det ved jeg godt. Men vi skal... Lad os se, om vi kan komme nedenunder dem. Er der nogle nye træer her? Det her, det er allesammen egetræer. Og det mangler vi ikke noget af. Så lad os komme af med noget af det her, vi ikke skal rende rundt med. Der er en grund til at have så meget... Det der, okay. Og så lad os komme af med den her. Hvad gjorde den? Weakness, fantastisk. Jeg tror ikke, de der suspicious duty er så meget værd at gå efter. Så vi skal op til 1500. Vi skal lidt længere fremad her. Ej, var det flot. Jeg elsker amplified terrain. Prøv lige at se. Det er simpelthen så flot. Kan vi lige lave et... Jeg tror, vi skal lave det her til screenshot. Ja, det gør vi. Jeg klipper nominalt meget min screenshot ud af selve videoen. Jeg tager ikke decideret screenshot altid. Men vi skal op til 1500 heroppe, så vi kan finde nogle nye træer. Ej, det er fedt det her område. En god ting ved at bo derude, hvor vi bor ude midt i havet, det er det rimelig nemt at forhindre mobs i at spawne steder, du ikke vil have dem til at spawne. Fordi der er bare vand, og så er der huler under vandet selvfølgelig. Men her, hvis vi skulle bygge noget her, så ville vi skulle fjerne alt det her. Min ørken kommer herover. Yes, yes, yes. Fedt. Så kan vi få noget kaktus, og måske kan vi finde et village. Der er noget sugar cane. Der er en kaktus derover. Okay, lad os komme af. Du kan stå der og komme over for at hente det her kaktus. Okay, så nu ved vi, hvor der er en ørken henne. Joink.
Og så fik vi tre kaktus. Det er nok til at starte. Der er mere her. Jeg tror, jeg tager noget mere. Lad os prøve at se, hvor vi er. 1500. Vi er snart, hvor vi skal være. Fordi jeg mener nemlig, hvis jeg kigger rigtigt på mit Amidst-kort, som er et program, du kan bruge til at kigge på din verden, så mener jeg nemlig, at der skulle være et... et fortress hernede under, hvor vi kan komme til the end. Og hvis vi skal herover alligevel for at komme til the end, så kan vi så godt bruge den her ørken til at mine sand. Så jeg finder lige det sted, hvor jeg tror, vi skal ned. Så prøver vi at grave derned for at se, og så tror jeg, vi er nødt til at stoppe snart, fordi videoen er allerede ved at være lang. Og for øvrigt, så er det hurtigere at grave sandet væk under kaktusen, end at smadre kaktusen. 1500, det er her et eller andet sted. Jeg kommer tilbage lige lidt. Det skulle være lige her omkring. Vi kan ikke lade være med at gøre det her. Ui. Så nu har vi den her, der hænger her. Lad os prøve at sætte nogle fakler, fordi jeg tror, det er her omkring, vi skal være faktisk. Så jeg tænker, hvis jeg lige kan... Jeg sidder faktisk og kigger op og ned her på min skærm for at se, hvordan jeg kan hoppe op. Men det er ikke sådan, hele det foregår. Hvis vi lige gør sådan her, og lige markerer, at det er her, vi skal være. Jeg plejer nogle gange at lave de her søjler her, og så tager dem ned igen, når jeg er færdig med at skal bruge dem, fordi de er ikke så kønne. Sådan. Og så prøver vi bare at gå ned her. Og så skal man aldrig markere mine lige ned. Det er derfor, jeg stiller mig på to forskellige blokke, og så miner jeg nedad på den her måde. Så burde vi kunne komme ned til et fortress hernede, hvis jeg har kigget rigtigt på min kort. Men fordi det er version 1.14 af Minecraft, så de programmer, man kan bruge til at kigge på kortene og sådan noget, de er ikke særlig præcise. Så det er ikke sikkert, at vi finder et fortress hernede. Men der er kun en måde at finde ud af det på. Hvor langt ned er vi nu? 54. Vi skal bare kigge efter, om der kommer nogle bricks på et tidspunkt. Skulle være her i nærheden. Det kan være, det er langt nede. Det kan også være, det ikke er her. Hvem ved? Der var noget jern og nogle sager, noget kul. Okay. Der er en mineshaft her. Telefonen flytter lige. Jeg tror lige, jeg løber lidt rundt og kigger her. Jeg må heller lige... Ja, skriv de her koordinater ned, og så markerer, at det er her, vi skal ud. Sådan. Og så kan jeg lave en stige op her, så vi kan kravle hele vejen op. Men jeg løber lige rundt og kigger her. Jeg tror lige, jeg laver en eller anden form for område her, hvor jeg kan stille på kister og sætte nogle ting fremme. Fordi jeg er ved at have godt fyldt mit inventory. Og hvis vi skal finde noget her, og måske lave en portal tilbage, så skal jeg også lave en... Så skal jeg i gang med alle mulige ting. Så jeg laver lige et lille hjem her. Okay? Jeg er tilbage lige om lidt. Okay. Jeg går stadigvæk og kigger hernede. Jeg har fundet en ravine, og det ser ud som om, der er en zombie-spawner her. Den skal vi ikke bruge til noget, men vi kan lige slukke for den. Husk, vi aldrig smadrer spawner. Du ved aldrig, hvornår du får brug for den, så... er der noget her, vi vil have? Det er der ikke rigtigt. En horse armor og nogle musikdisk? Næh. Så jeg fortsætter bare. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg fandt en spawner. Hov, hej. Blev du ikke slået ihjel? Jeg beklager. Sådan. Sammen med dine venner. Okay. Vi skal lave flere frakler. Flere frakler! Okay, endelig. Jeg har gravet i alle mulige retninger. Jeg kunne ikke finde noget som helst. Jeg har gravet hernede i lang tid. Jeg har en masse skrammel på mig her, vi skal ikke skal bruge. Men nu begynder vi at få de her sten her. Okay. Det er jo, jeg vidste ikke, at vi var her. Men det klager jeg ikke over. Der var også været en spawner herinde nu. Så lad os prøve at komme ind, og så komme herover. Og så gør sådan der. Okay, så kan vi lige modificere dig. Okay, vi skal ikke derinde nu nemlig, fordi vi har ikke de der Eye of Ender. Men nu har vi simpelthen fundet det her Stronghold. Fedt. Så vil jeg sætte en lille base her igen. Den anden base, jeg lavede, den viser sig, og der var ingen point i at have den. Så jeg sætter en base op her, så må vi løbe lidt rundt og kigge her, men jeg tror, det bliver næste gang. Så jeg vil simpelthen stoppe for nu. Det lykkedes at finde det her. Vi har fundet en masse gode ting. Der er rimelig langt herfra, hvor vi er. Nu trykker jeg F3, men der er langt herfra, hvor vi er og hjem. Jeg ved ikke, om jeg gider grave en tunnel under jorden og lave... Det ved jeg ikke. Det må jeg finde ud af. Men nu kommer vi i hvert fald herover. Så skal vi bare finde ud af at få fat i nogle ender pearls, så vi kan komme ind og nakke dragen. Så vi kan få en elytra. Jeg savner en elytra. Så jeg vil smutte for i dag. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Og hvis du har en god historie med, hvordan du fandt det her stronghold her,
Så fortæl det endelig. Jeg har gravet og gravet og gravet. Jeg troede, jeg kunne finde det på Amidst, men jeg tror, det er lidt outdated. Så jeg måtte grave et par hundrede blokke i alle retninger, op og ned og frem og tilbage. Og så jeg har slidt min hakke en hel masse. Men vi fandt bambus, det er jeg vildt glad for. Fordi det kan vi ellers kun finde. Og så har vi fundet nogle andre gode ting her. Så det går nok. Kan du passe godt på dig selv? Tak fordi du så med. Hvis du har lyst, så skriv noget sødt i kommentarerne. Og så ses vi alle sammen næste gang. God weekend. Hej hej.